Jeg har igennem de seneste uger set, hvor hurtigt og konsekvent de nye kredse tog fat på, da vi kunne se, at der måske ville blive valg. Jeg er egentlig dybt imponeret over, hvor hurtigt man har kunnet samle sig i de nye kredse, hvor man skal huske på, at det ofte er nye mennesker, som skal samarbejde, og jeg er imponeret over, hvor meget man har nået. Nu er der noget, der tyder på, at der ikke sådan lige bliver valg, og så er det for min store opfordring være, at nu skal man ikke slappe af, nu skal man fortsætte. Man skal sætte sig ned og analysere, hvad var det egentlig, vi har nået indtil nu, og så skal man bruge kræfterne på, hvordan kan vi forfine og forbedre det, vi har besluttet indtil nu. Og det handler jo om at komme ud og få fat i de mange medlemmer, som gerne vil gøre en ekstra indsats, de mange sympatisører, som synes, at det vil gøre en forskel, om Socialdemokratiet kommer i regeringen igen. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange kræfter derude, som gerne vil aktiveres. Og så skal vi huske på, at vi skal være med på landsplan, men også lokalt på de nye medier. Vi skal bruge dem på en fornuftig måde, så folk ser, at vi er til stede, vi er nærværende der. Men så skal vi huske på, at i sidste ende, så er vores allerstærkeste våben, det er at komme ud og møde danskerne lige præcis der, hvor danskerne er. Og det er selvfølgelig de gode gamle ting med gågader foran supermarkeder, men det er også nogle nye ting. Lave alternative arrangementer om søndagen, gå ud og banke på dørene i villakvartererne og give tilbud om at komme ned i en lokal park og få en kop kaffe og hoppe over til børnene og en god politisk snak. Det er alle de der ting, som vi nu kan optimere, så betyder, at når så har Anders Fogh Rasmussen vælger at trykke på knappen, så vil han møde Socialdemokrati, som er fuldstændig uovervindelig, fordi at I har forberedt jer derude, og I vil vinde det her valg.